Hey, oh, that was awesome. Hey, thanks. Yeah. No time to celebrate. No time to. I did not take that step back. Shield with me, so. Okay. Or do you prefer if I use the axe, or what do you prefer? It doesn't matter to me, whatever you like. I figured if I do, I'm forced to move more. Okay. So. Yep. Hvor dårlig jeg er. Jeg må få dra om deg, hva faen? Han sa jo at du har blitt bedre. Bare lite. Lite grann. Skal du være med på min? Nei. Jeg har faktisk sagt det denne gangen. Nei. Fordi det sånn, nei. Man vet jo ikke, nu skal jeg få sådan, nu tager jeg et hjælp på, ikke? Og så var sådan det der, og lige om lidt, så hænder der et eller andet.